Bent, det ser da ud som om, at du har fundet et eller andet fornuftigt at tage dig til efter sådan et aktivt arbejdsliv. Hvor længe har du spillet badminton her i Højbjerg? Det har jeg siden 17, hvor jeg holdt op. Og så meldte jeg mig på det her motionshold. Og jeg spiller sådan 2-3 gange om ugen. Du spiller jo på det hold, som jeg har hørt flere sige er det seriøse hold. Du er jo blandt de gode, kan jeg forstå. Mere seriøst nu her efter blevet pensionist, og vi forsøger at være seriøse, og det der med at tabe, det prøver jeg os ikke om. Hvordan er det for dig at have badminton altså, i dit liv nu på den her måde? Jamen, det er simpelthen nødvendigt. Det er at få brugt kroppen, og man kan jo mærke på badminton, der har den fordel, at du bruger rigtig mange forskellige muskelgrupper. Og du kan på den måde få et bedre velbefindende. Altså selvfølgelig er man brugt og træt, når man kommer herfra, men når man så lige der er gået en halv dag, og man er kommet i gang igen, jamen, så er kroppen anderledes i balance, og det påvirker også det psykiske. Så det at have badminton er for mig en helt nødvendig del af mit liv, og det at have en god balance. Og så det at tage op og se nogle gode holdkampe sammen med sine børnebørn, og sidde og hæppe og have noget fælles med dem, det betyder rigtig meget. Så ja, for de spiller også her i klubben? Ja, de spiller også her i klubben, og den ene er spiller på turneringshold nu og går til stævner og så videre. Så nu gør jeg det, jeg gjorde med mine børn for 50 år siden. Jeg sidder ude i haller og ser stævner og sidder og hæpper og støtter og gør ved. Og det er jo en ren fornøjelse. Så badminton er for mig en helt nødvendig del af mit liv. Jeg er blevet formand for det her formiddagsholdene mandag, tirsdag, torsdag, fredag. Og samtidig så er jeg holdleder tirsdag og torsdag. Du spiller selv? Jeg spiller selv, ja. Ja. Og hvad nu, hvis man har lyst til at komme og prøve at spille badminton? Skal man så ud og investere i en masse grej, eller hvordan? Nej, det skal man ikke. Man har nok et par kondisko, man kun bruger indendørs, så det er faktisk det eneste, der kræver. Vi har ketcher og bolde og så videre hernede. Træningstøj er selvfølgelig også fint nok at have med, men ellers så kommer man bare hernede. Jo, altså vi har jo det her et formiddagshold om onsdagen, nybegynderhold. Og der kan man jo prøve at komme ned og se, om det er noget for en, og prøve at starte op. Og så har vi har et par, som underviser de nye, der kommer. Så man kan faktisk få regler og sådan noget forklaret, hvis ikke man har styr på det fra starten af? Helt klart. Altså, det er bare at komme ned, og så skal vi nok tage over og være behjælpelige med at forsyne folk med den information, der er nødvendig. Nu har jeg så bemærket, at det er jo ikke kun badminton, det I laver. Der er faktisk mere til jeres fællesskab end bare badminton. Kan du sige lidt om det? Ja, vi har jo en masse socialt samvær. Både før og under og efter badminton. Vi har ture ude i landet om foråret, og vi har en 3-dages-tur om efteråret. Vi har en forårsturnering, og vi har efterårsturneringer, hvor vi spiser og spiller banko, og vi har en masse socialt samvær, så det er rigtig godt. Og nu vil I gerne have endnu flere med? Ja, altså vi kan sådan set ikke få nok. Så hvis folk har lyst til at komme ned og spille badminton med os, så er det bare at komme ned, så kan man få nogle prøvetimer, og så kan man finde ud af, om det er noget for vedkommende, og så kan man melde sig ind efterfølgende. Det er ikke noget, man behøver at skal gøre fra starten af. Man kommer bare ned og prøver at være med. Hvad betyder det her badmintonfællesskab for dig? Jamen, det er alfa og omega, at man har noget at tage ud til, og være sammen med nogle andre mennesker. For eksempel, når man er færdig med at spille badminton i dagligdagen, så sætter man sig ned og drikker en kop kaffe og spiser et stykke kage. Det er sådan, efter kampen, så er det rigtig rart, at man kan sætte sig ned og snakke med nogle mennesker. Så det er en stor betydning for dig,
det her badmintonfællesskab? Ja, helt klart, men ikke kun for mig. Det er faktisk noget, alle giver udtryk for, at det er rigtig godt, at man har det samvær med andre mennesker. Men kan det ikke være svært at komme ind som ny så? Nej, det kan det ikke. Folk er virkelig gode til at tage imod, når der kommer nogle nye, fordi vi har alle sammen prøvet at være nye. Og vi ved, hvor meget det betyder at komme ind i sådan et fællesskab, hvor skal man sige, armene er åbne, når folk kommer. Sig mig engang, hvor længe har du været i den her klub? Ja, det skal jeg lige tænke over. Det må jo være 20 år. 20 år? Ja. Og hvor mange gange spiller du i løbet af ugen? Som regel 1 til 2 gange. Ja. Og hvad betyder det her badmintonfællesskab for dig? Alt. Og især det, der måske ikke kun foregår på badmintonbanen, har jeg et indtryk af, at det er også vigtigt. Men det er meget vigtigt bagefter. Ja. Når vi sidder og får en kop kaffe, så får vi jo vendt nogle ting, vi ellers ikke gør. Kan man godt tillade sig at kalde dig den kaffeansvarlige onsdage og fredag? Ja, det kan du. Fordi jeg synes, jeg har hørt en pose, der klirrer lidt med nogle kopper. Ja, det gør det også. Ja, du har simpelthen kopper med og Ja. tager dem med hjem og vasker dem, når det er. Ja. Ja. Vi har da opvaskemaskine. Ja. Så kaffen er meget, meget vigtig. Ja. Og du er her i klubben også sammen med din mand. Ja. Hvad betyder det for jer, at I har sådan noget sammen? Det betyder faktisk rigtig meget. Ja. Fordi så har vi også fælles venner, og det er rigtig godt. Ja. Og hvis man nu gerne vil prøve at spille badminton, man aldrig har prøvet det før, kan det så ikke være svært at komme ind i sådan en klub, hvor folk har været her i så mange år, som du har? Nej, det tror jeg ikke. Vi tager godt imod alle. Nej, det tror jeg faktisk ikke, der. Hvad med udstyr og grej og sådan noget? Det kan man altid låne. Det kan man altid låne. Ja. Og hvad så, hvis ikke man kan reglerne? Så kan man da få det lært. Hvad så, hvis man bare har lyst til at være en del af det her fællesskab, men man måske har dårlige knæ eller noget? Er der så også muligheder der? Ja, det er der sådan. Så man kan jo da nøjes med at komme til kaffe bagefter. Det må man også gerne. Ja, Det er der også nogen, der gør jo. Ja, det er det. Ja. Så er der noget med noget banko, har jeg hørt. Ja, det er, når vi har vores forårsturné. Ja. Kan du sige lidt om det? Hvad laver I så? Og så spiller vi jo, hvor vi tager en stærk og en svag og spiller sammen. Ja. Og det er også et nummer, som man finder ud af, hvem man kommer til at spille. Så der er sådan lidt lodtrækning? Ja, altså. det kan man Ja. sige. Ja. Og så bagefter, så går vi op og spiser frokost, og så får vi bankospil. Det lyder rigtig hyggeligt. Og så Ja. har I gode præmier. Jeg kunne se, der var nogle sedler, hvor I skal rundt og Jamen. samle præmier ind. Det er fordi, vi har nogle rigtig gode handlende rundt omkring, der gerne vil sponsorere ting til os. Så det lokale samfund her Simpelthen. bakker op. Simpelthen. Ja. Og nu vil I simpelthen gerne have flere medlemmer. Ja, tak. Ja. Fordi der er jo en udløbsdato, Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er der jo på os alle sammen. Ja. Ja. så vi vil meget gerne have noget lige med. Okay.